Klar, parat, start. Hey! Pas nu på. Pas nu på. Kan du lige komme ned igen? Ja, men kom lige ned igen. Men du skal ikke stå deroppe. Nej, kom nu ned. Ned. Du skal kravle ned. Du skal gøre, som din mor siger. Kom ned. Kan du kravle ned?